Reach the shore. We're all just dancers, while the devil's dancing for. Well, swing a little more, and then there we go. Swing a little more next to me. Swing a little more, and then there we go. Swing a little Prøv lige at fortælle, hvad du sagde til tjeneren lige før. Jeg vil komme lige med det. Hvad var det, du sagde, Kasper? Jamen, den var meget lille. Eller, maden var... Der var for lidt mad i hvert fald. Ja, det var i hvert fald noget af det, du sagde. Og så fyrede der også en eller anden ond en af med McDonald's. Ja, han er ikke færdig. Ja, det har jeg. Det her er sidste situationen, ikke? Jeg vil sige, at det er da virkelig barnlig. Det er så barnligt. Danser med tøsbarnet, det er ikke engang kender. Se Aspen.